Vi vil fortælle noget om vores liv. Altså, min første ven, det var i dagplejen. Jeg fik en masse venner. Den, jeg mest møder i dag, det er Mads Emil, som alle kalder ham fra skolen. Og ja, da jeg så begyndte at komme i skole, fik jeg min allerbedste ven, som er Luke. Kan vi høre lidt om dit liv? Altså, jeg havde også en rigtig god ven i børnehaven. Ja, det er nok lidt utydeligt, men det er ham der. Han hedder Niels. Han er en rigtig god ven. Og så havde jeg sådan noget med piratfødselsdag en anden gang. Ja, det var lidt underligt. Men så blev jeg så ældre. Så mødte jeg en, der hed Mike. Han var sådan en lille splejset en. Ikke særlig stærk. Havde ikke særlig mange muskler. Og så fik vi sådan nogle gode tider sammen. Vi lavede YouTube og sådan noget. På den måde er vi endt sådan her. Ja. Men det var om vores liv. Du bare for sjov, man. Fedt.